Computere, ivrige teenager og ny træner. I Kolding Ungdomsskoles lokaler har Christian Kronborg startet et nyt e-sportshold. E-sport går ud på, at man spiller computerspil mod andre spillere fra hele verden. Men hvorfor begynder man egentlig at træne børn og unge i e-sport? Jeg er konkurrencemenneske. Jeg ved, at andre folk kan lide at konkurrere i Overwatch og mange andre spil, så hvorfor ikke bare tage det til det næste level og få nogle nye talenter frem? Det nye e-sportshold spiller skydespillet Overwatch, hvor man skal vinde over modstanderholdet, enten ved at besejre dem, eller ved at klare forskellige opgaver før modstanderholdet. På ungdomsskolen træner de også i Counter-Strike. Et meget populært skydespil, hvor politi og terrorister kæmper mod hinanden. Her går bølgerne ofte højt. Fuck! Jeg laver de ikke læser.